De bliver internationale. De får både dansk og svensk og tysk. Ja. Ja. Det er deine kleine. Ja. Oj, det er langt ned det der. Oj. Det er nok lige langt nok. Hva? Kom. Ja, kom. Ja, kom så. Ja. Kom. Oj, kom her. Kom. Bjørk. Kom. Ja, kom så. Kom her. Ja. Ej, du er dygtig. Kom her. Ja. Ja. Dygtig. Ah, det var godt. Kom her. Ja. Det er den her vej. Kom. Dygtig. Så løber vi. Det er bare. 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 Det er bare.